Hallo og velkommen tilbage til min kanal. Den her video er lidt anderledes, fordi at jeg spiller, eller der er noget spil i baggrunden fra et game jeg havde her i dag, som jeg så ikke optog, men det er så altså recordet for replay, så I kan ikke se mine materialer, og I kan ikke se min våben og sådan ting. Men det er bare fordi der skal køre lidt i baggrunden, fordi det er en Q&A, fordi jeg har fået en masse spørgsmål, og dem vil jeg så besvare med. Vi kan starte med de sådan helt, ja, de der spørgsmål jeg får hele tiden. Den første det er, jeg hedder Rasmus. Jeg er 22 år gammel, jeg bliver 23 til oktober, og jeg kommer fra Vestjylland. Så er det på plads. Derudover har jeg så fået en masse andre spørgsmål. Nogle af de spørgsmål, jeg har fået, det er blandt andet, det er sådan nogle, der mange der har spurgt efter det her, det er, hvor kommer navnet kønne fra, og hvorfor startede jeg på YouTube? Jeg startede på YouTube, fordi at jeg spillede med alle dem fra Rødbedebanden i forvejen, og jeg var med i mange deres videoer, jeg var vant til at sådan skulle optage hele tiden. Så jeg tænkte, hvorfor ikke bare optage selv, og så lægge noget op, og så få mit eget feedback, og hvad jeg kan gøre bedre, og sådan nogle ting, og ja. Altså sådan en lille fritidsinteresse ved siden af. Så det er derfor, jeg startede, og med, eller navnet Kønne, det er fordi, at jeg hedder Kønne til mellemnavn. Så nu kan vi, jeg hedder Rasmus Kønne. så ja, I får så ikke mit efternavn at vide. Det er jo ikke så relevant, jeg bruger det ikke rigtig nogen steder. Jeg hedder Rasmus Kønne. Ish. Så det er derfor, det er der, jeg har det navn fra. Jeg tænkte, jeg gad ikke til at finde på mit eget. Kønne, det hører man ikke så tit, så why not? Så spørger David Andersen om, hvad jeg laver, når jeg ikke spiller eller laver YouTube-ting. Jeg laver ikke så meget. Jeg har et arbejde, hvor jeg er afsted meget få timer i ugen, bare for at lige komme lidt ud og tjene lidt penge ved siden af. Og ellers så sidder jeg bare ved min computer. Rigtig doven, sådan er jeg. Og så ser jeg... Jeg ser lidt YouTube selv, så når jeg ikke optager eller spiller og sådan ting, så sidder jeg og ser blandt andet, at jeg sidder og spiller med sådan normalt. Jeg vil gerne støtte dem, så jeg sidder og ser deres content, og så ser jeg nogle enkelte udenlandske YouTubere, og så ser jeg noget Twitch og noget fodbold. Det ved jeg ikke, om jeg havde sagt, men i hvert fald, jeg ser meget fodbold. Jeg er Liverpool-fan. Hey, I gør det sådan nogenlunde lige nu, efter de har smidt en masse point, men ja, I videre i Champions League, og jeg er glad. Så spørger, hvordan siger man det navn, Hacks med tretal gaming, om jeg har en kæreste. Det har jeg ikke. Jeg har haft en kæreste. Vi var sammen i godt og vel 4 år, tror jeg. Og så blev vi så enige om, at det fungerede ikke. Og så er det stoppet en gang sidste år. Slutningen af sidste år. Men lige nu, nej, der har jeg ikke nogen kæreste. Jeg er single. Så spørger Sig om, hvor gammel jeg er. Det har jeg svaret på. Hvad mine PC-specs er. Og jeg har ikke meget forstand på PC-specs eller sådan ting. Jeg har bare bestilt en computer, så man skulle være god. Det jeg ved om den, det er, at der er en i9 processor i, som hedder 9900K, som er sådan en Intel ting. Og så har jeg et grafikkort, som hedder et 2070 RTX eller sådan noget. Ja, noget af den stil. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det hedder. Det har også et andet navn, men ja. Og så har jeg noget om RAM, som er sådan noget DDR4, men hastighed på 3000 af det der. Jeg kan ikke huske megahertz, er det hedder. Nej, det står det ikke for. Jeg kan ikke, hvad det hedder. En hastighed på 3000, et eller andet. Yes. Så spørger Robin Højbo, hvad hedder min hund? Den hedder Futte. Den har jeg haft i cirka 12 år. Det er sådan en lille pudelhund. Men den er ved at være ret gammel. Så spørger NoLife om, hvad er min livret? Jeg har ikke nogen livret, tror jeg ikke. Altså vi får tit sådan noget hjemmelavet mad derhjemme, som jeg synes smager godt, men det har ikke sådan et navn. Det er bare noget, vi blander sammen, som jeg synes smager godt. Ellers så kan jeg meget godt lide gifler. Jeg ved ikke, om man kan kalde det en livret, fordi det er mere kage end dessert, men det smager godt. Og udover det, så kan jeg rigtig godt lide lasagne. Det kan jeg spise konstant. Og så kan jeg også meget godt lide tarteletter og stjerneskud. Men det kan jeg ikke spise i samme mængde, fordi det synes jeg bliver ulækkert til sidst. Men det smager godt stadigvæk. Så spørger Elliot Boy Kallenbach. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Er det sådan? Ja. Hvad er min killrekord? Og det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg tror, min killrekord, altså i sæson 3-4 stykker, dengang, hvor folk ikke var så gode til at bygge og sådan noget. Jeg tror, at den var en 17 stykker. Men herinde for de seneste par sæsoner, jeg tror, at den har fået 14. Måske 15, jeg kan ikke lige huske det. Jo, 15 kan godt være, fået en enkelt gang. Yes. Spørger Gamer Timo, hvilken telefon har jeg?
Jeg har en gammel telefon. Jeg har en iPhone 5S, så den er en del år gammel, men den fungerer stadigvæk. Og jeg er sådan, at når tingene virker, så er der ingen grund til at skifte ud. Så spørger Mathias Bak, hvor laver du dine thumbnails? Koster det penge? Jeg laver mine thumbnails i Adobe Photoshop, så det er mig selv, der laver dem. Så på den måde har de ikke kostet noget at lave, udover at programmet selvfølgelig, altså programmet koster noget sådan at have i måneden. Så spørger Silas Kvist, hvor mange wins har jeg? Jeg kan ikke det præcise antal, for jeg sidder og følger med min stats hele tiden. Jeg ved, at det er omkring, ikke omkring, det er mellem 600 og 700. Og så ved jeg, at jeg har nok 20 i solo, eller sådan noget, for det spiller jeg ikke så meget. 200 i duo, og lidt over 400 måske i squats. Hvor det er sådan lidt fordelt. Jeg er ikke sikker igen, men sådan nogenlunde. Jeg tjekker ikke min stats så meget. Og så ved jeg, at jeg har en KD på omkring 2,5. 2,4 måske. Ja. Så spørger Ville Krodal Nør. Hvem kan du bedst lide at spille med, både i squats og duo? Og jeg har ikke nogen favoritter. Jeg spiller med dem, du nu gerne vil spille med mig. Dem jeg snakker med sådan til hver dag. Så det kan både være Saki, det kan være Bimse, det kan være Billy, det kan være Værsinger, Fondok, Isko og dem fra Rødbedebanden også. Dem snakker jeg ikke så meget med lige for tiden, men jeg spiller stadig med dem en gang imellem. Så ja, jeg har ikke nogen favorit. Jeg kan ikke lige sidde og vælge mellem folk. Jeg holder af dem alle sammen. Jeg synes, de er nogle dejlige mennesker. Så jeg spiller med dem, der vil spille. Så spørger Flemse 300, om jeg kan lave CSGO. Og det er sådan, at jeg går over at lave en second channel på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, hvornår det bliver. Men hvis jeg gør det, så kan det være, at der kommer CSGO og alle sådan andre spil, jeg op. Altså, Minecraft, det uploadede jeg på den her kanal før også. Det kan være, det kommer på en anden kanal i fremtiden, hvis jeg laver en second kanal. Og det samme med CSGO og GTA og sådan nogle ting. Lige nu der holder man til Fortnite, fordi det er det, folk gerne vil se. Så det er også det, jeg har lyst til at uploade af den grund. Og så spørger han så også i samme besked, om jeg kan lave en roomtour. Det vil jeg gerne, men det kan jeg ikke. Fordi jeg har ikke altså udstyr til det. Og der er spørgsmål, jeg får sådan meget ofte. Det er ikke bare en, der spurgte, men det er mange. Kommer jeg til at livestream? Jeg har planer om det. Jeg ved ikke, hvornår det bliver. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal lave under en livestream. Og jeg ved ikke, om jeg vil være frisk på at være med. Og altså, jeg har aldrig prøvet det før, hvordan man sætter det op og sådan nogle ting. Så det skal jeg altså sidde og rode lidt med. Men på et tidspunkt, jo, så regner det med at prøve at gå live en enkelt gang. Og så hvis det bliver en succes, så kan det være, at det bliver noget, der kommer en gang imellem. Men igen, jeg kan ikke sætte en dato på eller sådan noget, fordi jeg ved det simpelthen ikke. Men jeg går og overvejer det, så ved I det. Sigurd Egebæk spørger, hvad er dit yndlingsskin at danse? Og det ved jeg ikke. Jeg har mange skins, jeg har også købt mange skins, jeg fortryder. Jeg kan meget godt lide fisken, fordi jeg synes, den er dum, og jeg synes, den er sjov. Den er bare lidt stor, så det er sådan med sådan for sjov skin. Hvis det er et skin, der er lidt mindre, og jeg godt kan lide at bruge en gang imellem, så Sunflower kan jeg meget godt lide, og det der Bandolet skin, der er også lige kommet ud. Og ja, hvad kan jeg ellers godt lide? Det ved jeg ikke. Hende der, jeg ved ikke, hvad hun hedder. Et grønt skin, 800, eller altså det er et grønt rarity. Det er et rødt skin, med sådan en sort, nej ikke sort, en blå og en hvid stribe. Det er sådan en meget simpel outfit. Og så blå bukser, tror jeg. Ja, jeg kan huske, hvad det hedder. Men det er sådan meget simpelt, det kan jeg godt lide. Og så dans. Der har jeg ikke nogen favoritdans. Jeg har det sådan med, at ja, når der kommer en sej dans i shoppen, så køber jeg den. Så bruger jeg den noget tid, og sådan helt vildt fed. Og så glemmer jeg lidt, at jeg har dem. Så lige nu, der tror jeg, det er den der fandangel. Jeg synes, den er meget dum. Den kan jeg godt lide. Og så konga, fordi man kan bevæge sig samtidig. Det synes jeg, der er mega nice. Og dem håber jeg også, der kommer flere i fremtiden. Man kan gå og lolle med dem. Udover det, jeg kan lige så godt tage det hele. Favorite backbling. Det er jeg kan ikke udtale det. Omnius Orb, hvor den hedder. Den der følger med til Fate. Og så kan jeg også meget godt lide Red Shield og det der ninja sværd fra Ulven. Og ja, hvad kan jeg ellers lide? Det ved jeg ikke. Det der hjerte fra Valentinskindet, når man har klaret sådan nogle challenges, så får man sådan en lille hjerte. Den synes jeg er meget sød, så den kan jeg også godt lide. Og Pickaxe og Glider, det ved jeg ikke. Noget, der ikke larmer. Den der blyant kan jeg meget godt lide. Studded Axe, fordi de larmer ikke overhovedet. Ellers så ved jeg ikke helt. Så spørger Kalle
Rohauk, det er der en efternavn, jeg ikke kan udtale igen. Curly Bacon? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Jeg er en af de der sjældne nogen, som... Ja, jeg synes ikke, det smager så godt. Så nej, det kan jeg ikke. Så må I hade mig, for jeg kan lide bacon, men det kan jeg ikke lide. Så spørger Kian Eifert. Hvad skal der være på din pizza? Og der skal simpelthen være kebab og spaghetti, og så dressing nogle gange, alt efter hvad jeg lige har lyst til. Malte Hindbo spørger, Fortnite vs Apex, og det er Fortnite all day. Jeg elsker det spil. Jeg har ikke prøvet Apex, men jeg synes, når man kigger på det, nu skal jeg selvfølgelig ikke snakke, for jeg ikke har prøvet det, men det ligner sådan noget Call of Duty. Jeg tror, det er Call of Duty 3, hvor man er sådan nogle mærkelige nogen, der også kan hoppe rundt og gøre alt muligt. Hvor man også bare skal nakke hinanden. Jeg synes, det ligner sådan noget. Jeg kan godt lide Fortnite, fordi det er lidt anderledes. Det ser sådan mere sådan noget cartoon-agtigt ud. Og man kan bygge, og man kan... Der kommer, altså det er et spil, der opdaterer hele tiden. Der kommer ikke sådan nye ting at lave, og derfor kan jeg meget godt lide at spille det. Heidi Åen, tror jeg, hun hedder. Før. Hvad er det sjoveste, du har prøvet i dit liv? Og det ved jeg ikke. Altså, det er nok her, jeg skal sige, fordi det er det nok også lidt, at det er at starte på YouTube og få så mange følgere, som synes godt om det, jeg laver. Det er ikke, om det er sjovt, men det er i hvert fald dejligt, og jeg nyder det. Så det er nok det. OscarMeister.dk spørger, hvilken film er min yndlings? Og det ved jeg ikke. Jeg har ikke rigtig en yndlingsfilm. Jeg kan godt lide at se Harry Potter. Det har jeg set mange gange. Og jeg kan også godt lide at se sådan en actionfilm. Med Marvel's superheroes ting. Og ellers komediefilm og serier. Det kan jeg meget godt lide at se. Vincent Lent spørger, kan du lide ananas på pizza? Nej, det kan jeg ikke. Ananas, hvis jeg skal spise det, så skal det være koldt. Og det aller sidste spørgsmål, som nok også er det vigtigste af dem alle, det er, skal man bruge koden kønne i itemshoppen? Og ja, selvfølgelig skal du det. Det står også ude i siden af videoen, som altid. Og jeg siger det hele tiden, fordi I skal støtte mig, hvis I har lyst til det. Jeg sætter kæmpe stor pris på det. Jeg har mange følgere derinde, eller der bruger min kode. Og tusind tak til jer. I er fandme dejlige. Jeg ved ikke, om jeg kan få banden, men det er I. I gør mig glade, det må man sige. Så det var så alt på den her Q&A. Hvis du kunne lide den, så må du gerne smide like. Og abonner på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Og så ses vi bare næste gang. Det bliver nok noget normalt Fortnite, men der kommer nok også der Q&A's i fremtiden, hvis I gerne vil se det. Ellers hvis I har andre idéer til, hvad jeg kan lave. Det kan være, I har idéer til creative maps, eller challenges, eller et eller andet. Så skriv det lige i kommentarerne. Jeg læser dem alle sammen. Jeg svarer ikke på alle sammen, men jeg ser dem alle sammen. Så skriv. Jeg skal nok tjekke, hvad I har skrevet. Så indtil næste gang. Hej hej.